Birk, så I vinder 2-0 over Vendsyssel, får jeg først 3 point. Hvordan så du kampen? Og det var en rigtig dejlig kamp. Vi kommer foran, og derefter bliver vi ved med at lægge pres på dem. Gør hvad vi kan. De har et par store chancer, som vi også får afværet. Og så får vi selv straffe, hvor vi så kan score på. Det var rigtig dejligt at komme foran 2-0. Få en vigtig sejr. 3 point, så det er skønt. I vinder over et rigtig stærkt Vendsysselhold her. Føler I det vendingspunktet på sæsonen her? Det må vi se. Det håber jeg da. Vi er ikke kommet så godt fra start, men vi har arbejdet hårdt. Vi har vidst, det nok skulle komme, fordi vi har gjort de rigtige ting. Og i dag, der vinder det så forhåbentlig. Nu må vi se. Men det er dejligt at have 3 point på kontoen. Og så lad os håbe, det får sættet et flow i gang. Du holder ren bur og tager straffespark. Hvordan har du lige nu? Jeg har det rigtig godt. Det er dejligt. Det er fantastisk at kunne hjælpe holdet på den måde. Vi har gjort så meget for, at det skulle vinde. Og så sker det endelig. Det er bare dejligt. Mange tak. Tak for det. Og i lige måde. Tak.